I didn't. Kommer vi forbi de nærmeste stjerner. De farvede cirkler viser, hvor vi har observeret planeter uden for vores solsystem. Så tænk engang. I vores galakse Mælkevejen, som vi ser her, er der milliarder planetarier. Jeres forestilling starter nemlig om et øjeblik. Rigtig god fornøjelse med rejsen retur til jorden. Tennis er muligheder til opfindelser, og vi er alle sammen glæder i vores dagligdag. Okay, max stop. Okay, I don't want to do that. Hvor der foretages yderligere test af rumfartøjet, astronauterne at bo og arbejde i de barske omgivelser ude i rummet. Det er egenskaber. Yeah, that's my hand. Woohoo! Woohoo! That's cool. Tongue is not filled enough. Adjust to the Error.